Men vi var lige flyttet til København i den fedeste lejlighed. Så er der en aften, hvor vi tror, at det banker på døren, og vi bliver vildt paranoid. Ja, så lige med dit talent. Ja, og så slår det også, at vi nok hellere må være lidt forberedte. Altså, hvis det skulle ske, at de kom forbi os, for man ved jo aldrig, vel? Nej. Altså, vi skubber og bakser alt, hvad vi kan, og så endelig fjernsynet ind i klædeskabet. Ja, også selvom jeg brækkede to negle. Ja, det gjorde du. Det er mega irriterende. Du har lige fået sat den på. Hov, hvad er det? Få det ud af verden. Meld dig til på dr.dk. Licens.